Jeg blev ringet op her til nytår af en god gammel ven, som sikkert er nogen bekendt. En gammel skotsk folkesanger, der hedder Ian McIntosh. Og vi snakker i hvert fald altid sammen til nytår for at sige godt nytår. Og det var ham, der ringer op, og han stillede mig et spørgsmål, der fik mig til at tænke på, gav vist, om han har glemt, at det var ham, der ringer op. For det var et meget stort spørgsmål. Han har ikke været i Danmark i det forløbende år, og så siger han, hvad er der egentlig sket i Danmark i år, der er gået? Og jeg begyndte fra en ende af, at det er jo utrolig mange fine ting, der er sket. Og han fik det hele. Jeg sluttede af med det, som jeg synes var så spændende, når det sidste, jeg har bidt mærke i, det var, at vi har jo anerkendt asetroen. Jeg ved, troen på Odin og Thor, som officiel religion her i landet. Det synes jeg er så godt, fordi den har vi da, synes jeg i hvert fald, manglet i rigtig mange år. Og det forklarer jeg Ian, og jeg synes selv, jeg er rimelig til engelsk. Men der kan jo være specielt udtryk, som det kan være svært lige at... Jeg prøvede med as religion. Og der blev der godt nok stille i den anden ende. Og så as want. Så they believe in asses. Og det tror jeg nok, han sidder og tænker over endnu derovre. Men det går jo ud på, at der er nogle folk, de vil gerne i Valhalla, og det kan man ikke få tænkt nogen i, det er godt nok. Jeg ser et problem her, fordi ifølge den gamle, originale asetro, så kommer man kun i Valhalla, hvis man dør i kamp. Og det synes jeg er svært i dagens Danmark at være sikker på, at dø i kamp. Vi sidder alligevel så meget ned, og mange af os dør på sygehus og sådan noget. Man skal da have en 5-10 minutters varsel i hvert fald. Så man kan rejse op og lappe til et par sygeplejersker, så de bliver skide sure, og man kan få lidt kamp i gang. Men så er det jo også så træls, hvis man så ikke dør alligevel, og man har opført sig på den måde. Jeg så, der var blod over på Sjælland her op til jul, hvor man traditionen tro offer til mosen. Og jeg synes nok, det var en lidt light udgave. I gamle dage, der offer man det fineste, man havde. Smykker og håben og simpelthen helt fantastisk. Nu offer man så, kan jeg se, en kage. Og jeg er faktisk ligeglad med, hvad det er for en kage, om det er en brunsviger eller en decideret kajkage. Der bliver ikke meget mosefund til vores efterkommere. Så skal de godt nok være hurtigt ude, da. Men op gennem 60'erne og 70'erne, der gik det op for mig, at, og mange andre, at vi har jo en kæmpe skat af gamle folkeviserlæggen, gamle middelalderviser og sådan noget. Det anede jeg ikke dengang. Jeg kendte kun, det var en lørdag aften. Men der er jo rigtig mange andre, og med mange vers i, altså noget næsten ligesom dem på Færøerne. De har jo deres kvad, som de bruger endnu. Det siger jeg også for at advare, hvis nogen kommer til Færøerne. Lad os sige, går på gaden i Fuglefjord, og der er måske en, der tilbyder at synge en sang for jer. Sig hellere nej, der kan være over 200 vers i sådan en. Det får jo ingen ende. Men vi har selv nogen, og vi kender dem dårligt nok. Vi har heltekvad, vi har skæmteviser, vi har kærlighedssang, og de er fantastiske alle sammen. Jeg synes, det er, jeg kan lige prøve at antyde en skæmtevise, som mange af os kender. Og der er noget i de der skæmteviser, det er jo ikke en ganske almindelig revyvise eller sådan noget. Der er virkelig kød og blod i. Det er sådan noget... Det var den kælling, hun havde kun en tang. Ting, ludi, tang, ludi, lustelig leg. Den hugg hun i hans røv, og så trak hun sig på land. Stolt nadelus. Sådan en sang er der ingen, der skriver i dag, og jeg synes, det er ærgerligt. Men det, jeg savner mest, det er nok heltekvadene, fordi jeg synes, vi har så mange helte, og de kan godt fortjene kvade, mange af dem. Og vi vil godt prøve at synge en for jer nu, som jeg har skrevet til tre af vores nationale helte, som jeg synes har gjort så meget for, at vi skal være glade for at være danske. Jeg er dansk og dansk, fra isse til fod, ligesom Langballe, Krarup og Kammer. Jeg nedsvælger flæsk og pølser af blod, ligesom Langballe, Krarup og Kammer. Jeg er fuldstændig bleg, som en dansker skal være, ligesom Langballe, Krarup og Kammer. For jo videre ben, jo dansker man er, ligesom Langballe, Krarup og Kammer. Til jer vi os nu klamrer, jeres navne i stene vi hamrer. Langballe, Krarup og Kammer. Fattige hedninge kommer her til os, og til Langballe, Krarup og Kammer. Men hvem byder
for hedningeskaren trods. Det gør Langballe, Krarup og Kammer. Og Dannebrog faldt fra himlen ned, ligesom Langballe, Krarup og Kammer. Derfra stammer vores rød-hvide kristenhed. Og Langballe, Krarup og Kammer, til jer vi os nu klamrer. Jeres navne i stene vi hammer. Langballe, Krarup og Kammer, så hil jer i kode og livsglade træ. Langballe, Krarup og Kammer, for ingen i landet kan få os til at le. Som Langballe, Krarup og Kammer, og så skåler vi for jer i den ædleste vin. Langballe, Krarup og Kammer, længe leve det treenige røvballegardin. Langballe, Krarup og Kammer, til jer vi os nu klamrer. Jeres navne i stene vi hammer. Langballe, Krarup og Kammer. Langballe, Krarup og Kammer. Tak skal I have.